Vil du have en udfordrende hverdag med afvekslende arbejdsopgaver og gode karrieremuligheder? Så skal du vælge en elevuddannelse i et byggecenter. Rasmus er handelselev og rådgiver erhvervskunder i forbindelse med deres byggeprojekter. Han lærer om alle projektets faser og arbejder tæt sammen med erfarne kollegaer og leverandører. Han brænder for kundekontakten og har i løbet af sin elevtid fået ansvar for sine egne kunder. Helle er lager- og logistikoperatør-elev og tager hver dag et stort ansvar for, at logistikken i byggecentret fungerer optimalt, og at de rigtige varer er på hylderne. Gennem sin elevuddannelse opbygger hun kompetencer inden for både logistik, kontrol og lagerstyring. Det er også hende, kunderne henvender sig til, når de skal afhente varer, og for Helle betyder det meget at give kunderne en ekstraordinær oplevelse. Søren er tidligere salgselev og har i dag indfriet ambitionerne om at blive salgsleder. Han har et stærkt produktkendskab og ved, at man skal være en god rådgiver, før man kan blive en god sælger. Søren opsøger hele tiden ny viden, for udviklingen i byggebranchen rykker sig konstant. Med en uddannelse som salgs-, handels- eller logistikelev i et byggecenter, har du masser af muligheder for at bevæge dig op af karrierestigen og udvikle dine leder- eller specialistkompetencer. Vi støtter din udvikling fra elev til leder, hvis du har potentialet. Dine fremtidsmuligheder er mange, så du kan sagtens drømme stort.